Hvad er det, jeg bruger mit liv på? Giver det mening? Altså, jeg er helt nede i det helt fundamentale imellem mennesker. Og det, der bliver man nødt til. Det er det grundlæggende problem med hele det der krænkelseskultur. Altså, du kan ikke tilfredsstille nogen, fordi så er der andre, der føler sig krænket. Og så kører det. Altså, der er jo mange, der fejlagtigt tror, at tolerance handler om respekt, eller nu skal vi ligesom gå rum hende. Der er mange holdninger, jeg aldrig nogensinde vil respektere, som bliver sagt i en offentlig debat. Men tolerance handler om, at du skaber en plads, hvor alle kan være der, hvor du ikke sætter din egen holdninger, din egen ståsted til side, fordi du gerne vil tilfredsstille det andet menneske. Hmm. Og det synes jeg jo faktisk er et stigende problem i Danmark. Så skal vi tage hensyn til mexikanere på Københavns Universitet. Så er der en, der ikke vil synge en sang, som har eksisteret i Danmark et par hundrede år. Og så kan vi blive ved og ved og ved. Hmm. Og der tror jeg bare, det er så vigtigt også at sige, hvad er det, der kendetegner os som nation, som folk?